Okay, jeg forstår bare overhovedet ikke det her Twitter. Jeg ved, hvad du skal gøre. Kom med på Twitter-skole. Jeg vil også være med. Så skal du på Twitter, og det kræver et Twitter-navn. Fedt, jeg vil hedde Flotfyr16. Tillykke, nu er du på Twitter. Dit Twitter-handle er nu twitter.com/flotfyr16. Hey, jeg er på Twitter-skole. Hvem kan hjælpe mig? Du skal huske at bruge et hashtag, hvis folk skal høre, hvad du siger på Twitter. Nu er jeg på #Twitterskole. Hvem kan hjælpe mig? Jeg kan hjælpe dig med #Twitterskole. Lad mig følge dig. Tillykke, du har nu fået din første follower. Nu ser han alt, hvad du skriver på Twitter. Og hvis du så også vil se, hvad andre skriver om Twitterskolen, så skriv #Twitterskole i søgefeltet, klik på tandhjulet og vælg Save Search. Nu kan du hurtigt og nemt se, hvad andre skriver om emnet. Nyt tip her på Twitterskolen i morgen fredag. Fedt. Hvordan deler jeg det? Du skal retweete, hvad han har sagt, så ser dine egne følgere det. Og hvis du vil snakke med ham, så sæt et snabelag foran, det er et mention, og så ser han, at du har skrevet om ham. Tak for hjælpen, kloge. Retweet. Nyt tip her på Twitterskolen i morgen fredag. Hvis I vil lære mere om Twitter, så følg @K Strobæk. Han er sej på Twitter. #FF. Hvad betyder #FF? Det er fredag, og derfor deler folk anbefalinger til spændende Twitter-brugere med tagget #FF. Det står for Follow Friday. Nu ved jeg meget mere om Twitter. Tak for hjælpen, Twitterskole.